Der var ikke mange producenter af væggeure, som havde en kinamands chance for at få deres forretning. Nej, det er jo ikke raketvidenskab mere at lave en digital butik. Det er dyrt at gøre det første gang. Out-of-town-segmentet er jo et mere kosteffektivt butikskoncept. Hvordan indvirker det her så på virksomheders konkurrenceevne ude i markedet? Man kan sige, det har jo ligesom alle andre strategiske elementer en stor indvirkning på strategien eller på konkurrenceevnen. Det er klart, at alt hvad man laver i en strategi har jo en eller anden betydning for, at man vil gerne sætte sig i den bedste mulige konkurrencemæssige position over for kunderne, over for konkurrenterne osv. Ja. Men man kan sige, at digitalt har lidt en speciel rolle, fordi det er noget, som man kan sige, hvis man skal opdyrke et nyt kundesegment, eller gå ind i et nyt land, eller andre ting, så er det sådan nogle ting, som kræver ret meget af forretningsapparatet for at få det til at lykkes. Men med digital har du faktisk mulighed for forholdsvis hurtigt, forholdsvis effektivt at ændre på den måde, du driver forretning på. Og det er der ikke ret mange andre af de her muligheder, der giver dig mulighed for. Nu snakkede vi om den digitale butik før, og det er jo et eksempel på, at man kan supplere sine fysiske butikker med en digital butik, forholdsvis simpelt og forholdsvis enkelt. Altså, det er jo ikke raketvidenskab mere at lave en digital butik. Men til gengæld så får du en butik, hvor du kan tilgå kunder i hele verden. Ikke? Hvis du skulle åbne butikker i Australien eller USA ved siden af Danmark, så vil det være en helt anden stor ting for dig at gå i gang med. Og derfor har det digitale den hastighed og en effektivitet i sig, som er ret bemærkelsesværdigt faktisk. Altså jeg vil jo kalde det skalerbarhed. Det er dyrt at gøre det første gang, men så er det ret billigt at gøre det igen og igen. Skalerbarhed er et rigtig godt ord. Man kan nemlig skalere meget, meget hurtigt digitalt. Det er fuldstændig rigtigt. Ja. Men det gælder jo ikke kun, kan man sige, nu snakker vi om butikker, men det kan jo også være andre ting. For eksempel kan man sige, i dag hvis du laver produktudvikling, rigtig mange har jo et produkt, hvor de så inkrementelt ændrer produktet, så det bliver lidt bedre og bedre. Med digitale muligheder, altså at komme IoT ind i produktet, hvor du kan måle på, hvordan produktet har det, hvordan omgivelserne har det osv., bruge de data til at optimere dets funktion, dets vedligehold osv., så er du i stand til meget, meget hurtigt faktisk at give dit produkt nogle helt nye egenskaber, en helt anden attraktivitet, som du ellers måske skulle bruge rigtig lang tid på at udvikle, ellers i hvert fald en tilsvarende attraktivitet på den traditionelle måde. Så du kan finde mange eksempler på, at det digitale i virkeligheden er en meget effektiv måde at øge din konkurrenceevne på. Er historien omkring Netflix, er det ikke en vinkel på det også? Altså, det var jo nærmest dem, der har opfundet streamingmarkedet, fordi de gik ind med en dunhammer og sagde, nu skaber vi det her marked fra ingenting. Og så de stakkels biografer har det lidt hårdt, men okay. Men vi har faktisk en modsat historie også i Danmark. Hvis du kigger på Fona, den gamle radio- og tv-kæde, som jeg arbejdede for i 90'erne, så findes Fona jo ikke mere. Og det er faktisk et meget godt eksempel på det, jeg vil kalde digital disruption. Ja. Man kan sige, at Fonas forretning bestod egentlig af 3 dele. Man havde plader og CD'er og videoer. Så havde man brune varer, kaldte man det, til at afspille det på, og så havde man IT-udstyr. Og man kan sige, at oprindeligt var på det tidspunkt, da jeg var i Fona, så var det højmarken på medierne, det var mellemmarken på de brune varer, og så er det lavmarken på IT. Så man tjente rigtig mange penge herude. Da så Netflix kom, eller CD-ON, som jo startede, hvor man kunne bestille CD'er til at starte med, Spotify osv., så pludselig så forsvandt de der fysiske medier fuldstændig. Men det betød så også, at de brune varer, de blev ændret fra at være traditionelle radio og grammofon og CD-afspiller til at blive IT-udstyr. Og jeg ved ikke, du kan huske, i 90'erne, der havde man sådan en B&O shop-in-shop. Og da Fona lukkede, havde man en Apple shop-in-shop. Og marken på det var meget, meget, meget lavere. Så i virkeligheden, så kan man sige, at man tog de 2 højmarken ting ud, fordi de blev digitalt disrupted. Og så var der kun IT tilbage, der havde lavmarken. Ikke? Selvfølgelig var der også Out of Town og Elgiganten og Power og de der ting, men det er faktisk et meget godt eksempel på, hvordan digitalt en forandring af et medie kan disrupte en forretning. Ja. Og det der jo nok er sket, er, at det der ellers før var lavmarken, det er så det der nu er højmarken nu. Og der har de så måske ikke formået at få vendt hele tubetankerne om. Ja, eller også så kan man sige, så kører man et forretningskoncept, som kan leve med lavmarken i virkeligheden. Ikke? Og det finder man ud af, at du kan sige, man kan jo købe altings ting på nettet.
hvor du ikke skal have et dyrt butiksapparat. Så på den måde, så får du større marked til dig selv der. Ikke? Ja. Det har jeg faktisk spekuleret meget over, om Fona kunne have gjort det anderledes. Det tror jeg ikke. Jeg tror simpelthen, at de kræfter, der kom, de var så store og så meget udefra. Ikke? Altså, man kan sige, Spotify er trods alt svensk oprindelse, så man kan sige, hvis man i Fona havde været ekstremt visionær og været villig til at kannibalisere sin højmarkenforretning, så kunne man måske godt. Men det her er også et eksempel på det, som Clayton Christensen fra Harvard kalder disruptive innovation. Man var der, man ville beskytte sin forretning, man ville beskytte sin højmarken, og så kom der pludselig nogen med en ny type forretning, som gjorde det på en helt anden måde, som man ikke havde været lyst til at kannibalisere. Så jeg tror, at teoretisk set kunne man måske godt, men i praksis er det utrolig svært. Ikke? Der var ikke mange producenter af væggeure, som havde en kinamands chance for at gøre deres forretninger. Nej, bestemt ikke. Hvis man kigger på Elgiganten og Power og out-of-town-segmentet, så dukkede det jo op i Danmark nogenlunde samtidig med, at internettet begyndte at komme lidt før i virkeligheden. Og der kan du sige, at out-of-town-segmentet er jo et mere kosteffektivt butikskoncept end High Street, som Fona var. Så man kan sige, at Fona blev også presset af en ny type forretningskoncept. Og derfor kan de stadigvæk leve, efter min mening, fordi at de har et andet koncept og kan leve med lave markeder. De har ikke en kæmpe husleje inde på Strøget, for eksempel.